Jammerbugt Ungdomsskole tilbyder en bred vifte af spændende fritids- og skoletilbud til unge i hele kommunen. Ungdomsklubberne i Jammerbugt er stedet, hvor de unge kan mødes med venner og veninder. Klubberne har tilbud for alle, og der er også et fristed. Et sted, hvor der simpelthen er plads til, at man kan være sig selv, og der er plads til alle. I Jammerbugt Kommune har vi verdens fedeste natur, og ungdomsskolen har selvfølgelig et væld af fede naturoplevelser. På vores friluftsliv og actionhold kan du blandt andet vælge mountainbike, kitebuggy, fisketur, skitur, klatring, vandaktiviteter og meget, meget mere. Jammerbugt Ungdomsskoles skolegrupper står for ungdomsskolens undervisningsforløb til skolerne i hele kommunen. Skolepakkerne er Jammerbugt Ungdomsskoles helt konkrete bidrag til den åbne skole, og tilbudene sigter på at være udfordrende, kompetenceudviklende for den enkelte elev, samtidig fremmende for det sociale fællesskab i hele klassen. Ungdomsskolen tilbyder også varierende forløb og hold inden for demokrati, medier, og så tilbyder vi jo også stadig den klassiske knallertkørekort, samt meget, meget mere, som du kan se på vores hjemmeside. Tjek det ud.